er klokken? 5 minutter i. Og så skal vi skynde os. Hvorfor det? Fordi der er fjernsyn for dig. Nu skal du se det eventyr. Der var engang en stor by, hvor der boede en hel masse mennesker. Og i den store by, der lå der et slot. Og på slottet, der boede der en prinsesse helt alene sammen med sin far, som var konge. Men kongen ville aldrig lade hende komme ud af slottet, så hun sad og kedede sig. I den samme by, der boede et postbud, der hed Peter. Peter Post. Hver morgen så stod Peter Post op. Og spiste morgenmad. Og tog sit tøj på. Og så gik han hen på posthus. Og så gik han hen på posthuset. At dele breve ud. Han elskede at dele breve ud. For når man skriver mange breve, så får man også mange breve selv. Sebastian, værsgo. Kan du have det godt? Thank you.
Nu havde Peter Post fundet noget, der var sødt. Ja, den er sød. Noget, der var blødt. Ja, den er jo levende, hvor den er sød og blød. Det er den. Noget, der havde vinger. Noget, der kunne flyve. Nu! Noget, der kunne lægge æg. Nej, hvad den er sød. Hvad er den er sød. Altså, nu er jeg sikker på, at det er sådan en, som kan lægge æg, hva'? Ja, helt, hva? helt sikkert. Se bare her. Ja. Ola! Noget, der kunne svømme. Noget, der kunne fange fisk. Og noget, der kunne lukke noget op. Hvad kan den lukke op? Jo, nu skal du bare se her, kongen. Se her. Så tager man sådan en her op, ikke? Og så putter man den der. Og whoops. I dag, der kommer han for at hente prinsessen. Se nu her, små venner. Nu skal I bare se, hvordan man gør med en oplukker her. Nu skal I bare se. Sådan her gør man. Ups, siger den så. Ja, og så er kapslen af, kan I se? Sådan. Dejligt vejr i dag, hvorfor? Hvad siger du? Ja, det er godt vejr, min pige. Ja. Har du det godt i dag, far? Ja. Har du fået det rigtige ben ud af sengen i dag, far? Ja, det har jeg. Jeg kan bare ikke rigtig huske. Hvad var det nu, det her ben? Eller var det det her ben? Skidt med det, far. Bare det var det rigtige. Hvad? Har du hilst en fin lille marsvin i dag? Nej, det er jo glemt. Nu skal jeg hen og lære det, hvordan man lukker sig. Kom ind. Ja. Ved du hvad? Det hele er i orden. Vi skal hente Sigurd, altså hunden, ikke? Ja. Om en time nede ved fiskeforretningen. Og når vi så har gået en tur med den, ved du hvad så hvad? Så har jeg da bare to billetter til en hundeudstilling. Nej, jeg glæder mig. Jeg har aldrig prøvet at gå tur med en hund. Eller været på hundeudstilling. Men husk nu, vi siger ikke farvel til min far, før vi går, vel? Vi smutter bare. Så ja, se nu, lille Marsvin. Se nu. Nu skal jeg se, hvad man gør med en oplukker. Sådan, ja, så gør man sådan her, og så sådan her. Skub, hva? Ja, og så kapslen af, ikke? Kan du se det? Nu lærte du det. Sådan. Nej! En pæn udsigt, du har herfra. Var det herfra, du stod og vinkede til mig første gang? Nå, står I her? Jeg troede, I var gået. Sig mig, Esmeralda, kan du ikke sige mig, hvor mine briller er? Sidder i panden, far. Det gør det sandt også. Tak skal du have for hjælpen. Nå, skulle I så ikke se at komme afsted? Jo. Vi står simpelthen bare lige og nyder udsigten. Ja, man har da sådan en dejlig udsigt her fra vinduet ud i parken. Ja. Og Esmeralda, hun har stået her i timevis og kigget efter dig, Peter Post. Ej, far, det passer ikke. Nå, men så siger vi det. Men, jeg kan også huske, som barn, der stod jeg her tit og kiggede. Ja, jeg stod og kiggede på en, der stod og kiggede. Nej, far, nu altså ikke mere om den der. Hvad er den, hun hedder? Jo, men den var jeg så glad for som barn. Ja, jeg kan tydeligt huske, at den stod der og kiggede. Ja, den var så sød. Ja, den stod derude i parken og kiggede. Den stod og tit og kiggede. Ja, den stod tit og kiggede. Esmeralda, du må ikke gå. Du må ikke gå. Vi har ikke tid, vi skal skynde os. Jamen, jeg kom i tanke om noget. Nu
skal du ikke tænke så meget, far. Og du kan lige våge på at komme i tanker mere om den der... Hvad er det nu, den hedder? Ja, netop oplukkeren. Nej, nej, det var da ikke en oplukker, for den der, hvad er det nu, den hedder, den stod sådan og kiggede. I, du kan altså ikke være det bekendt, far. Jamen, jeg er da ked af, at det ikke er en oplukker. Ja, ved du hvad, det er nu egentlig også. Jamen, det kan jo ikke være en oplukker. En oplukker, den kan jo ikke sådan stå og kigge. Nej, nej, kongen, det kan den ikke. Altså, hør nu, Henrik, nu skal du ikke tænke så meget. Ved du hvad, nu kan Peter poste mig ud, og så finder vi den der, som du ikke kan huske, hvad du hedder, som du havde som barn, og så bliver du glad igen. Ja, ja, men altså, jeg kan jo ikke give dig lov til at gå ud med Peter Post, før han har løst gåden, vel? Jo, det kan du godt. Hør nu her, altså. Jeg vil så gerne hjælpe dig med at finde ud af, hvad det var for en, du havde som barn. Ja, og som jeg var så glad for. Ja, netop ja. Den der, hvad er det nu, den hedder? Ja, så altså, nu kan Peter poste mig ud, og så finder vi den. Du går ikke! Vi kommer tilbage snart. Nej, du går ikke i stedet for, Peter Post. Han skal først løse gåden, ikke? Og hvad jeg har sagt, det har jeg sagt, og det står jeg på. Min lille tog. Herre konge, ja. Er det helt sikkert, at hvis jeg nu går ud og finder den der tit står og kigger, så må jeg få lov til at tage prinsessen med ud af slottet? Ja, det må du. Når først du har løst gården, så må jeg gå lige hvorhen I vil. Ved du hvad? Vi må hellere gøre, hvad han siger. Jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Jeg skynder mig! Nej. Altså, det er ikke fordi, jeg vil være ondvendig, vel? Det kan du nok forstå, men hun er altså så vred på mig. Jeg tror også, hun er ked af det. Det er jeg, der er ked af, at jeg gør min lille prinsesse ked af det. Jeg er ikke din lille prinsesse. Det vil du altid være. Det er bare noget, du bilder dig ind. Jeg er Esmeralda, jeg er ikke nogen, så jeg vil heller ikke være prinsesse mere. Basta! Basta? Måske vil jeg være cirkusprinsesse, men det skal jeg nok selv bestemme. Ja. Så skulle... Peter Post ud at finde noget, der stod og kiggede.
skal nok få lov til selv at bestemme. Jeg er ligeglad med, om du giver mig lov. Jeg stikker bare af, så kan jeg selv gøre, hvad jeg har lyst til. Men kan du ikke vente med at stikke af til Peter Post er løs gåden? Du skal ikke bestemme, hvornår jeg stikker af og bliver cirkusprinsesse. Ja, er du ikke sulten? Det skal du nok selv bestemme. Hvad? Hvornår jeg er sulten. Hmm? Og det er jeg nu. Nå. Nej, hvis man retter, du må da ikke smaske. Du skal nok selv bestemme, hvornår jeg vil smaske. Nej, nej. Og det vil jeg ikke mere nu. Nå. Goddag, Esmeralda. Hvordan vil du med mig ud at lege? Har du set, hvad jeg har fundet? Hvad? Nej, hvor er det dog fint. Goddag. Goddag. Hvor skal jeg stille den hen, her konge? Ja, det ved jeg så ikke. Hvor skal vi? Jeg er bare nede foran trappen, ja, ikke? Jo. Sådan. Jamen, nej, her. Der. Nej. Og ja, du er rigtig nok dygtig sådan til at stå og kigge, hva? Har jeg så løs gåden nu, her konge? Ja, det har du sandelig. Det var netop sådan en, som jeg havde som barn, som stod og kiggede, og som jeg var så glad for. Ja. Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg kommer og henter dig i morgen, ikke? Næ. Men jeg stikker af. Stikker af? Hvorfor stikker du af? Fordi? Ved du, må jeg så ikke godt komme med? Fordi jeg vil egentlig også mægtig gerne stikke af. Jamen, det var sandelig og storartet. Min pige. Jeg er ikke din pige! Men jeg synes, at det er glemmerne, det at I stikker af sammen i morgen. Hey, altså far, du ødelægger det hele. Du skal ikke give mig lov til at stikke af. Jeg skal selv bestemme, hvornår jeg stikker af. Ellers er det jo ikke at stikke af, vel? Jamen, vi stikker af sammen, ikke? Ja, det har jeg jo sagt! Jamen, hvornår er det så, I vil stikke af? I morgen! Nå, ved du hvad, så tror jeg, at jeg kommer igen i morgen, ikke? Ivo, jeg glæder mig til i morgen, så kan vi stikke af ud i verden sammen. Jamen, så farvel. Kommer så igen i morgen? Ja, det har han jo sagt!